Vi står her ved stien ned til Røgle Klint, hvor Naturpark Lillebælt har inviteret til indvielse af et nyt naturrum. Jamen det her det er jo et projekt, som vi har i Naturpark Lillebælt i forhold til at lave det her naturrum ude ved Røgle Klint. Og det er jo et projekt, som vi har lavet sammen med Naturstyrelsen. Og så har vi fået økonomiske midler af Bygge- og Anlægsfonden og så Nordea-fonden. Og det er jo simpelthen for at få et naturrum, hvor der kan lave en masse aktiviteter, men også hvorfra vi kan lave en masse formidling, netop for at gøre folk opmærksom på, hvad naturen kan og hvad naturen betyder. Fordi vi har også en tro på, at hvis folk de elsker naturen og synes, det er fantastisk at være her, så passer man også bedre på den. Det er Friluftsrådet, der har opfundet begrebet naturrum, og deres definition på et naturrum, det er følgende. Naturrum, det er steder i naturen, hvor du kan være aktiv i det fri, hente ny viden, finde ro og fordybelse, og få frisk luft til egne tanker. Naturrum er et udflugtsmål med anderledes fysiske rammer for ophold, aktivitet og formidling i naturskønne områder. Naturrum fremhæver det særlige ved stedets natur og historie, og giver besøgende en pause fra hverdagen. Nu vil jeg så klippe snoren og indvie naturrummet, selvom jeg kan se, det er indviet. Men efterfølgende skal I velkommen til at gå rundt og læse på plancherne omkring det stedet. Tag noget kage og tag noget kaffe, og så vil Annette kalde til orden, når vi skal ned og se Klinten senere. Nu skal jeg bare finde en saks. Og så indviger vi officielt naturrummet. Hvordan? Der er noget vildt ved den her klint, der rejser sig. Der er noget vildt med det strømmende vand i Lillebælt. Og der er noget vildt med, at man kan aflæse 50 millioner års historie i klinten hernede. Ikke? Altså, der er virkelig noget, der er noget kapav ved det her sted. Og jeg vil se, om jeg kan vise jer lidt af, hvad det her kapav det er for noget. Man kan også komme til at sidde fast dernede, hvis der er meget leret. Jeg har ikke nået at gå turen i dag, så jeg ved ikke, hvad vi møder dernede. Men det jeg til gengæld ved, det er, at mit mellemste barn, som i dag er 14 år, men han var lidt yngre, da det her skete, han har en gummistøvle til at ligge hernede i klinten, fordi der er det her klistrede ler, som godt kan nupse en sko. Og jeg kan se, at vi skal udenom de værste lerklier i dag, min egen sko inklusiv, men vi ser lige, hvordan det ser ud, og så håber vi på, at vi kommer et godt stykke dernede. Det første, vi gør, det er, at vi går ned ad stien her, og så kommer vi ned omkring et hjørne og ud på en mark, og så laver vi det første stop dernede. Det er godt. Lad os gøre det. Stangede den en? Seriøst? Nej, den gjorde jeg. Hvornår kommer de tilbage igen, ikke? Det fede, det ligger jo herovre, og hele vejen ned langs stranden her, og vi kommer til at gå hele turen. Det, som gør Royal Klint til noget særligt, sådan geologisk set, det er, at man kan se spor efter de sidste tre istider her. Og så kan man se endnu længere tilbage. Der er lag, der er 20 millioner år gamle, og der er lag, der er 50 millioner år gamle. Så der er virkelig en lang historie at læse i den her klint. Rigtig mange af de her geologiske lag kan man ikke sådan se med det blotte øje. Så det er ikke sådan, at jeg kan pege på nogle af lagene. Men det er ikke sådan, at jeg kan udpege alle de der interessante geologiske lag, der er hernede. Fordi at der jo har været flere istider forbi, der har modelleret det rundt og lavet det til en stor pærevælling. Men det er faktisk noget af det, der gør klinten lidt sjovt, fordi det er nemlig sådan, at når man går ned langs klinten den her vej, så går man på en måde tilbage i tiden. Og det er fordi, da den sidste gletsjer var forbi, der har den ligesom taget, at, jeg ved ikke med jer, men når jeg tænker geologiske lag, så tænker jeg tit sådan nogle vandrette lag, ikke? Så kan man sådan se de geologiske lag ned igennem jordsøjlen, de ligger alle sammen vandret, men ikke her. Der ligger de lodret, fordi der lige har været en gletsjer forbi, og man kan sådan faktisk lige illustrere det nede i sandet. Fordi hvis der så har været en gletsjer forbi og lige gjort sådan her, så har den ligesom rejst hele klinten op, og det betyder, at mange af de der geologiske lag, som egentlig lå
vandret. De er kommet til at stå lodret nu. Så vi starter med det nyeste lag hernede fra. Det er sådan et stort træk, fordi der er også nogle ting, der sådan, I ved, undtagelsen, der bekræfter reglen nok det. Men i det store hele, så er det sådan, at vi læser klinten tidsmæssigt med det nyeste herfra, og så bliver det ældre og ældre, jo længere vi bevæger os ned. Mm? Så lad os prøve at se, om vi kan gå ned og finde noget istid hernede. Det tror jeg godt, vi kan.